Au, for den Jamen, jeg skal... Åh, ja, ja. Ej, hvad er det? Ja, det er det ikke. Du lagde en streg. Du er så stille. Lad mig være fint. Okay. Men nu er jeg! Du kan jo ikke løbe der grimme. Så grimme bliver nu. Lille ven. Alex, hvad er det, du har tegnet? Det er øjne. Øjne også. Lille ven nu. Seriøst. Cecilie! Nu vil jeg stride dig med hende. Nej! Luk mig. Det bliver til gransk lidt lidt. Må jeg sige min mening bagefter? Ja, men. Det er godt, hvad der er dig. Lad nu høre, lad nu høre, hvor den er. Ja, undskyld. Så kan jeg lade den her. Nå, så tænder skal grine. Jeg kan holde den her bier og kæft. Hvis de tænder skal grine, ikke? Så stopper jeg. Er det skille og et? Skal der briller? Okay. Så er det din arm. Ja, det er altså. Okay, jeg ser det. Okay. Du udlægger min mascara, jeg mærker. Ja, jeg ser dig ikke på dig, du tager den. Nej, jeg får den lidt sjov. Mange er lidt øjenbrud. Ja. Er du færdig? Ja, tak! Jeg skal lige have filmet, at jeg sætter lige ned. Jeg skal lige se noget. Kan du sige noget? Vil du snakke? Snak! Hallo? Hvad skal jeg sige?